Jeg ved, at det ikke engang er nødvendigt at sige det her, men fuck, det har været et mærkeligt år. Hvis der er én ting, 2020 har cementeret i min bevidsthed, så er det, at forandring er uundgåeligt. Mange har mistet deres arbejde, og for dem, der blev i arbejde, ændrede omstændighederne sig voldsomt. Vores vaner har ændret sig, måden hvorpå vi omgår vores familie og venner har ændret sig. Vi har sparket hinanden på fødderne til hilsen, selvom det, vi har haft allermest lyst til at bruge for, var ægte kram. Alting er anderledes. Jeg har her på det sidste tænkt rigtig meget på dengang, jeg besluttede at forlade en livslang drøm og passion som skuespiller for at springe ud som selvstændig videoproducent og professionel historiefortæller. Det føltes dengang som et kæmpe spring. Der var så meget, jeg ikke vidste en hujende fis omkring. Hvordan driver man en forretning? Kan jeg overhovedet få det til at hænge sammen? Min kære hustru stillede et afgørende spørgsmål. Hvis nu det ikke fungerer, hvis nu du enten ikke kan tjene penge eller ikke kan undvære at være skuespiller, hvor svært er det så at sælge alt dit udstyr og vende tilbage til dit dayjob? Det gav mig et stort mod på at tage springet, for der var jo altid en mulighed at vende tilbage til det liv, jeg kendte så godt. Men hvis jeg aldrig havde forsøgt, hvis jeg aldrig havde våget pelsen og kastet mig ud i den dybe ende, så ville jeg leve med en usikkerhed. Hvad nu hvis? Hvad nu hvis jeg kunne blive en anden slags historiefortæller? Samtidig med, at jeg kunne være den far, jeg havde dybt behov for at være. Den mand, jeg havde lyst til at være. At arbejde som skuespiller er et usikkert liv, hvor jobsene ikke normalvis falder som perler på en snor. Skal du ikke have en uddannelse, så du kan få et rigtigt arbejde at falde tilbage på? Det var et spørgsmål, jeg blev stillet rigtig mange gange som en ung mand, der søgte ind på statens teaterskoler igen og igen og igen. Vi har bildt os selv ind, at rigtige 9-5 jobs er sikre og stabile. Men er der noget, at dette år har vist, så er det, at de faste og stabile jobs kun giver illusionen om stabilitet. For pludselig kan alt ændre sig. 2020 har vist, at gode, sikre job kan forsvinde hurtigere, end du kan nå at hoste i dit ærme. Så hvis du har lyst til at leve et andet liv, og du kan se en mulighed, hvis bare du springer ud i det. Hvis du har en drøm, som du er nødt til at forfølge, fordi du ved, at den kan forvandle dit liv til det bedre. Hvis bare du springer, så vil det ændre alt. Hvorfor så ikke springe? Hvorfor ikke komme forandringen i forkøbet? Ved selv at tage springet, i stedet for at lade forandringen tage beslutningen for dig. For uanset hvad, så vil forandringen komme. Intet forbliver statisk. Forandring er den vigtigste ingrediens i al god storytelling. Uden forandring har du ingen historie. Dit liv er din historie. Hvorfor ikke fortælle den bedste historie, du overhovedet kan? Tak for opmærksomheden.